Hvad så, gutter og grønne her? Spirit on her, og velkommen til Minecraft Millinery! Oh yeah! Ja, vi skriver 2012 nu, og vi er nu kommet til et nyt afsnit af Millinery. Og som I nok lægger mærke til, så er det ikke lige helt det sted, som vi var før. Og ja, jeg har gjort det noget, som jeg ærger mig lidt over, at jeg har gjort. Men jeg følte, at jeg var nødt til det. Jeg har simpelthen startet fuldstændig forfra på min leje. Det er lidt trist, vi var nået sindssygt langt på den anden. Men. Jeg har fået det hele ind i 1.0 nu. Og selvfølgelig den nyeste version ligger i beskrivelsen. Der ligger et link der til beskrivelsen af. Hvad fanden skal det der? What the hell? Det forstod jeg ikke helt. Nå. Men ja. Jeg vil sige. Jo, beskrivelsen, ja. I beskrivelsen, der ligger linket dertil. Så, men som sagt, det er 1.0 nu. Jeg regner med, at jeg stadig har timmermodden på. Yes! Det har jeg fedt nok. Fordi så har vi lidt nemmere med at skaffe det her stykke træ her. Men ja. Vi er 1.0 nu. Det er det, jeg vil sige. 1.0 nu. Og så der er kommet en masse nye ting til. Jeg har slet ikke styr på, hvad det er. Der er både... Altså, jo, det er noget med, at der er kommet en ny civilisation til. Der er kommet en Japanese version ud. Eller civilisation nu. Så... så nu kan man også hjælpe dem. Ja, ja. Så er der kommet... nogle opdateringer til creative quests og så videre. Der kom lidt tweaks og lidt bug fixes og hvad nu end sådan der. Så det er jo egentlig også okay, kan man sige, at jeg fik det opdateret. Men selvfølgelig, vi kommer til at starte forfra helt fra bunden af igen. Så der er meget at arbejde med herfra og længere ud. Jeg overvejede faktisk at så prøve at så køre en ny mod. Hvis I har hørt om det, den der hedder Kingdom, et eller andet Kingdom Tale eller sådan noget stil. Det er noget med, hvor man, altså, det er lidt det samme-agtige som Millinery, hvor man har nogle NPC'er, man skal hjælpe. Og her, der skal man så sige bare slå monster ihjel. Og så skal man hjælpe sådan et kongedømme med at slå monster ihjel. Og nu flere man slår ihjel, desto tættere er du på at så kunne lave dit eget kongedømme. Og derfor så kan du så begynde at, hvad hedder det, ja, udbygger dit eget område, eller din egen borg og så videre, og huhej, hvor det går. Men det var noget sådan, jeg tænkte, jo, det kan da godt være, man skulle prøve det. Men jeg har stadigvæk det her mål her med min lejemodden, og det er nok også det, jeg gerne vil have gjort færdigt først. Det er, at vi skal have gjort, vi skal ligesom have... Vi skal ligesom have opnået sådan en quest. Det er sådan det er mit mål med den her, med Millinery. Det er, at jamen, vi skal blive så gode venner med en civilisation, at vi... Hold da kæft, der er mange sætninger her. Vi er så gode med en civilisation, at vi kan begynde at tage den her creative quest og se, hvor det egentlig bærer os ad, eller bærer os hen af. Jeg bruger lige det sidste af den her. Af det her, den her økse her, i hvert fald lige for at samle i hvert fald så meget træ som muligt, fordi jeg kan menes til sidst i hvert fald, eller jeg menes i hvert fald sidste gang, at der skulle bruge ufattelig meget træ lige til at starte med i hvert fald. Vi skal i hvert fald have lavet vores eget hus, og det tror jeg, vi gør lidt mere fancy den her gang. Så. Så det er sådan set det. Der er ikke rigtig sket så meget andet. Jo, selvfølgelig, der er jo kommet sindssygt mange på kanalen her gennem december, og også lige her i starten her i januar. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg er virkelig, virkelig glad for det. Jeg er virkelig, virkelig pavestolt. Jeg skal bare have så mange klubs og gram for mig, fordi det synes jeg, det er fandme lækkert der. Jeg synes, det er så sejt, at den her kanal her, den kan få så mange subs så hurtigt. Det synes jeg, det er så vildt.
Så tusind tak til alle gutter og kvinder og diverse personer, der som supporter den her kanal. Jeg synes, det er så genialt. Jeg er virkelig glad for det. Så tusind tak for det. Men det er sagt, jeg tror, jeg har nok tre nu. Så kan det godt være, at vi bruger den her økse på et andet tidspunkt. Men der er noget andet den her gang. Det er lidt anderledes den her gang. Fordi ikke nok med, at vi har én by, så har vi faktisk også en mere. Ja, det er lidt tricky. Og det er fuldstændig random, at det er sket her. Jeg prøvede også at tage... Jeg genererede bare den første verden, og så gik jeg en lille smule. Og så kom den her. Lige pludselig. Den her by her, lige pludselig dumpende. Og lige ved siden af den. Helt søst, lige ved siden af den. Der var der en by mere. Fuldstændig crazy. Det er meget morsomt i hvert fald. Og det endnu federe er, det er faktisk begge civilisationer der. Det er hindu. Eller hindi, eller... De er den civilisation, altså indiske hinduister, eller hvad kan man så sige. Det er hinduister i hvert fald. Og det er jo lige det, vi skal bruge for at kunne klare den her quest der. Det er noget med, hvordan er det nu der? Er det... Nej, det er jo ikke Q, det er for smidig, ja. Jamen, konflikterne med Skyrim, jeg har spillet det helt ved lang tid her. Og der kommer masser af på kanalen her. Jeg tror, det er sådan der. Der er questen der, for eksempel. Jeg har ikke startet endnu. Og der skal man have en indisk, Gavni Village. Og jeg er ret sikker på, at... Ej, hold nu op. Sådan der. Jeg er ret sikker på, at den her by her, som jeg er ved nu her, det er sådan en by. Jeg kan lige prøve at se her. Det er for, hvilke der er aktive her. Der er en Johar Kuelita og en Johar Mahal derovre. Så. Halløj, Spiridon. Jaha. Lad os prøve at få tjekket det her. Det er faktisk lidt anderledes i forhold til det, vi havde. Det her, det er en Mahal. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, det er faktisk den, vi skal bruge. Nu skal jeg se her. Okay, Mahal. Spændende. Oh shit. Nu skal I ikke komme til skade, vel? Nu ser jeg, hvad skal de bruge her? De skal bruge sandsten. Som noget af det første er. De skal lave Mahal-paladset der. Og det er lidt anderledes fra, hvad det er, vi havde før. Jeg er ret sikker på, at det var en eller anden Gavani eller andet, der var før. Så. Man kan også spørge sig, om vi faktisk skal længere ud for at finde den by, vi skal bruge. Nu kan jeg lige... Giv mig lige 2 sekunder, gutter grønner. Okay, så er vi tilbage igen. jeg synes ikke rigtig, at jeg fandt nogen løsning til det der. Men det kan godt være det samme, kan man sige. Holy shit. jeg ved ikke, om de her to her... Altså, den ene her fandt jeg i hvert fald ud af. Den her by her, som jeg peger på nu her. Det er en militærisk... tror jeg det? Ja. Det er en militærisk... indisk... civilisation. Og den derovre, det er sådan mere sådan det paladsagtige majestætisk. Så den her, altså det er mere aggressiv, og det er mere majestætisk-agtigt noget stil. Jeg ved ikke helt om... Hvad er det for noget? Godt. Jeg ved ikke helt, som sagt, om de her vil føre mig til creation quest, men det finder jeg ud af i hvert fald med tiden. Det er også lige meget i så fald. Altså, så nu spiller vi, så ser vi, hvad der sker. Hvad skal de bruge? Cobblestone og mud bricks. Og de skal ikke bruge noget træ. Røv. Og de skal så bare opgradere. Spændende. Jamen det er nemlig det, man skal lige... Jeg skal prøve at finde ud af, hvad for et sted skal jeg starte egentlig. Lad mig se. Hvis jeg nu begynder så at få de første ressourcer, så... der er noget kul her. Det skal vi lige have i hvert fald. Hvis jeg begynder at skaffe de første ressourcer, så... Kan vi prøve sådan at se, jamen, hvem skal vi hjælpe? Altså, jeg ved i hvert fald, at dem over i det majestætiske der paladseværk der, de skulle have sandsten. Så, lad os lige få lidt af det i hvert fald. Der var mere kul der. Det skal vi lige have fat i også. Sådan.
Ja. En fin start, en fin start, det må jeg sige. Det var vist meget sandsynligt, de skulle bruge. De skulle lave det palads der. Det har de jo, de har jo allerede lavet deres hovedbygning, mere eller mindre. Tror jeg i hvert fald, ellers så er paladset bare sådan en ekstra ting. Men de har jo deres fort, mere eller mindre, deres borg der. Det er sådan noget med, at det ender ud med sådan kæmpe store mure rundt omkring byen. Hvor de så kan beskytte sig selv. Hvad var det? Der var sådan nogle modbricks, de skulle have i den stil, men det kan jeg ikke rigtig skaffe dem, fordi jeg ikke har penge til det nu. Det er jo det der, hvor jeg skal købe den der form der, før jeg kan lave det til dem. Så der må jeg jo sådan set bare vente, indtil at jeg får nok ressourcer. Ah, come on. Sådan der. Yes, der var der flere. Der var lige nogle her også. Kan jeg selvfølgelig også bare lige skaffe en skovl, og så lige få samlet en masse sand. Så må vi jo lave det så. Så må vi lave sandstenen. Hvor meget sandsten har jeg, man? 37. Jamen, det var noget med 200 sten, de skulle have. Så. Der er... det kommer til at tage lang tid, det her. Så. Jeg havde faktisk lidt en idé om, at den der... Altså den tidligere, den på altså 1,81, der jeg havde. Ah, pokkers også. Der havde jeg faktisk en... Der overvejede jeg faktisk at... give mig selv de remedier, der skal bruges for at komme i deres... Eller så for at simpelthen være i højt nok level. Eller høj nok, have høj nok indflydelse i byen til, at jeg kan få den der quest der. Men jeg var sådan lidt igen, ja, det kan man selvfølgelig godt, men chancen for at, jamen altså, der er jo kommet en masse opgraderinger og så videre til spillet her igennem 1,0 og bugfixes og så videre, og det var sådan lidt, jamen, må det ikke bare bedre og så bare starte fuldstændig forfra, så er man i hvert fald helt sikker på, at man ikke mister noget. I så fald, altså, så er der ikke noget, man går glip af, hvis der nu var et eller andet, man havde, de havde tilføjet til spillet her. Så. Men nu, nu er det sådan, det. Nu har jeg valgt simpelthen. Nu tænker jeg, nej. Nu, fanden nej. Lad os starte forfra, fordi et, så, så er der ikke nogen, der som sagt, hvad kan man sige, alle kan følge med nu, ikke også? Der er mange flere, der er mange nye, der er kommet til kanalen her, ikke også? Så de fleste er jo kommet. Og det har jeg i hvert fald, det er sådan mit bud på i hvert fald, det er alt det Minecraft, jeg spiller. Så er ikke nogen, altså. Man kan jo ikke hade Minecraft, altså. Det kan man jo ikke. Det er jo genialt. Så det er en af tingene i hvert fald. Så og det var sådan lidt det, jeg tænkte, at okay. Så er det nok bedst at starte forfra, fordi så kan alle følge med. Så ved folk nemlig, hvad det er, det er sådan, det handler om. Og nu er jeg sådan lidt mere... Ja, lidt mere, hvad kan man sige, hold da kæft, der er meget sand her, der var, det går noget meget sjovt genereret, ligger her. Åh, oh, flyvende, yay! Nej, men der var, hvad kan man sige, hvad fanden har jeg tænkt på? Dang it! Jeg hader, når jeg glemmer noget, og jeg gerne sige det, fordi det var faktisk pisse vigtigt egentlig. Det var et eller andet med kanalen og så de her views og... Nej, det var det ikke. Det er det her med at starte forfra og så videre. Det er det med, at... Så kan alle følge med og... Hvad fanden var det ellers? Alle kan følge med og... Hvad var det ellers? Oh my god. Whatever. Jeg kommer nok ikke i tanke om det i hvert fald. Det er sådan... Som mine forældre siger til mig, hvis man glemmer at sige noget, så var det nok ikke så vigtigt. Eller hvis det var vigtigt, så kommer det nok igen.